Jo, alle sammen, velkommen til vores første rewards i august. Som I kan se, videoen hedder Rewards i august part 1, og det er altså fordi, jeg regner med, at vi skal spille VL hele august og se, hvor gode rewards egentlig er i august. Men jeg må også indrømme noget. Jeg har måske skammet jer en lille smule, fordi de rewards, som I ser i dag, de blev faktisk åbnet i går aftes den 31. juli. Men på den anden side, så videoen kommer først ud her i august, så jeg håber selvfølgelig, I kan leve med det og ikke føler jer alt for skamet. Spørgsmålet er, rewardsene i dag, var det en af de gange, hvor vi rent faktisk ramte jackpot, eller bliver vi skamet endnu en gang? Det finder I ud af lige her. Endnu en gang rewards, og endnu en gang får vi desværre kun rang 3. Ikke den bedste periode i mit FIFA 22 liv rent spilmæssigt, men rewards kan jo stadig godt være godt. Jeg tænker, lige inden vi går i gang, så vil jeg rigtig gerne have, at I alle sammen subber til kanalen. Det kunne være rigtig nice. Der begynder snart at komme nogle FIFA 23 videoer, altså hvor vi snakker om det kommende FIFA 23. Så det kunne være fedt, hvis I gad at subbe herinde. Men jeg tænker, vi skal lave noget, selvfølgelig stat reveal i dag. Måske jeg skulle lade være med at sætte det på, før jeg lige har set. Vi får selvfølgelig det, vi fik i sidste uge også. To player picks, desværre kun med 4 valg. Hvis vi havde fået 18 sejre, så havde vi fået 5 valg. Og så selvfølgelig de her pakker, som ja, vi er forholdsvis vant til at få. Jeg har ikke spillet andet, tror jeg, hverken Squad Battles eller Rivals. Jeg er faktisk ikke helt sikker, men Rivals, nej, ingenting. Squad Battles, nej, ingenting. Så vi må desværre nøjes med det, vi har, og ja, det er vel egentlig også fint nok. Så lad os lave stat reveal. Det synes jeg, det er en god idé i dagens anledning, eller hverdags anledning, fordi ja, player picks, det er sgu det mest spændende. Det er det eneste, hvor der sådan er rigtig gode chancer for at få noget godt. Så lad os sætte noget stat reveal på. Lad os tjek det første player pick. 4 valg skal jeg lige huske, så jeg ikke sovser i det. Og vi håber selvfølgelig stadig på at få Ginola, Cristiano, Kanté, Walker. Nogle af de dyre drenge, det synes vi, det kunne være rigtig, rigtig fint. Så lad os kigge på stats på den første. 83 fysik, 99 udenhåndhed. Det kunne være godt det her. 54 forspil, 97 driblinger, så vi er ikke helt op i Messi i hvert fald, tror jeg. 95 afleveringer, 93 skud og 95 hurtighed. Fint kort. Grealish, okay. Ikke en mand, jeg har i forvejen. Jeg har heller ikke prøvet ham. Så det er vel okay at få mulighed for ham. 95 rated. Yes. Næste. Boy. 90 fysik den her gang. 82 forspil. Det er så ikke så godt. 96 dribling. 93 aflevering. 94 skud. 94 hurtighed. Okay, sindssygt kort. Clint Dempsey. Ikke sindssygt kort. Glem hvad jeg sagde. Og de her player picks efterhånden, det er mest shapeshifters, man får, hvilket selvfølgelig er super fint. Fysik 92, sådan en forsvarsspiller er det ikke? Jo, 90 forsvar, 91 strip, 90 i alle stats, det er Trent. Nej, Kukurelia, okay, endnu en shapeshifter, som vi ikke har. Ham kommer vi heller ikke til at tage, lige pt, der ligger valget på Grealish. Men hvad er der i den sidste? 91 fysik. Er det godt, eller hvad? 92 forsvar, 92 stripling, 90 aflevering, 80 skud, 97. Delane, okay. Delane, han var jo meta på et tidspunkt, skal vi lige huske. Men jeg tænker på Bartak Grealish, det bedste kort og det højst rated. Så vi skal hurtigt videre til den næste. Okay, vi kører næste player pick. 80 fysik, 53 forsvar, 94, 90, 91. Virkelig skidt kort her. Carrasco, okay, det er ikke så noget, vi leder efter overhovedet. Forhåbentlig bedre nu allerede. 88 fysik, 53 forsvar, 99 driblinger. Se, der snakker vi måske. Der snakker vi måske. Please ikke sige det sådan, Diaby fra Leverkusen. Det vil jeg slet ikke overskue. 91 aflevering. Ej, hvem er det? Reina. Hvorfor skal han have 99 i driblinger? Det kan da godt være, han er god til at drible, men kunne ikke give ham lidt mindre alligevel? Nå, næste. 94 fysik. Det er sindssygt. 96 forspil. Jeg sidder og tænker Van Dijk umiddelbart. Men vi må nøjes med Ruben Dias. Ikke det bedste player pick det her, det må vi nok sige. Næste mand. Kom nu. Please give os noget godt. 70 fysik med god springstyrke. For lidt springstyrke til Ronaldo dog. 52 forsvar. 97 dribling. 90 aflevering. 9. Elendigt. Der var han. Jeg vidste. Jeg vidste, han nok skulle dukke op på et eller andet tidspunkt, Diaby. Hvem tager vi overhovedet her? Vi tager bare Ruben Dias for rating, fordi vi kommer ikke til at bruge nogen af de andre alligevel. Så Grealish og Ruben Dias. Lige et lille Manchester City link. Ja, ikke så meget at sige der. Nu har vi altså nogle pakker. Vi skal selvfølgelig også snakke lidt om holdet. Det plejer vi jo at gøre. Vi ændrede det faktisk lidt her hen ad vejen. Det så i recap-videoen i går. Vi købte, eller vi lavede Zapata. Han var ikke sådan synderligt god. 4 mål kun i 9 kampe. 5 assist dog også egentlig udmærket. Dembélé synes jeg klart var den bedste på holdet. 29 mål, 14 assist i 32 kampe. Statsene, de bakker det sgu op, synes jeg. 9 mål, 5 assist fra Mané. Heller ikke på hans bedste. Vi har spillet bedre med ham, må indrømme. 14 mål og 19 assist fra Ferran Torres. Jeg synes egentlig ikke, han virkede så god, men hans stats i sidste ende, ganske udmærket. Kun det er forfærdeligt, resten af forsvaret er egentlig okay.
og så Spinazzola, Barella, fin midtbane. Jeg synes egentlig ikke, jeg så så meget til dem, så det må vi jo leve med. Men nu har vi altså pakker. 5 styks står der, og jeg tror, vi har vi en eller anden en dårlig pakke, eller hvad? Det har vi. Jeg ved ikke lige, hvor vi har fået den fra. Højst sandsynligt Zapata på scenen. Lad os se, kan det betale sig at lave Zapata? Der var en i min chat, der skrev, at han fik team of season Ronaldo efter at have lavet Zapata. Så det kunne vi godt have tænkt os, men det blev det altså ikke lige til. Så vi må håbe, at 50k pakkerne her, de giver os lidt bedre. Nu den her simpelthen forrest. Okay, lidt nasty. 50k, kom nu, giv os nogle spidskort. Nogle gode spidskort. Ja tak. Simpelthen bare et board. England, så skal det være Trent. Kan det ikke være jo, altså hvad snakker jeg om? Måske har jeg ikke drukket inden den her stream, I don't know. Det var i hvert fald fuldstændig forfærdeligt. Prøv igen, 50k pakke, special call, please. Ja tak, det er Winter Wildcard, og det er Florenzi af 85. Ja, okay, så vi kunne lige så godt have lavet være med at få et special call, fordi det der er ingen pointe i. Men endnu et special call til klubben, som vi helt sikkert nok skal få brugt på et eller andet tidspunkt i en SBC. Og så har vi ultimative pakke. Der skal vi altså have et højt rated special call. Gerne en team of season, hvis det står til mig. Kom nu. For Bruno Fernandes. Er det virkelig det bedste, det højst rated, man kan få på nuværende tidspunkt i sådan en pakke her? Det synes jeg godt nok, det er sådan lidt fraudet. Men fint nok. Det er til en SBC. Kan der være noget bagved? 3 walkouts, Hummels, Castiles. Jeg ved ikke, om der kan være noget i bunden af pakken. Det kunne der tydeligvis ikke, udover en masse duplicates, som i kviksælger for 10k. Let's go. Og så er den store pakke, som vi selvfølgelig altid venter på. Og drømmen er stadig. Nu kan jeg ikke huske, hvornår vi pakkede Militao. Det er et par uger siden. Men drømmen er selvfølgelig at få en spiller til over 300k. Det synes jeg, det kunne være fedt. Kan altså både være shapeshifter, og det kan være team of season. Så please, giv os en shapeshifter. Giv os Ginola eller Ronaldo. Come on. Ah, så er det selvfølgelig Tots. Belgien. Det er løgn. Ej, det passer simpelthen ikke, det der. Det passer simpelthen ikke, det der. 92 rated. Ej, det er 5 timer, det tager at spille VL hver uge, og vi gør det for samme grund hver uge. Det er noget øv, noget røv for Cucurella og Trent. Altså, hvad er det for en pakke? Nogen, der kan forsvare mig, forklare mig det. Det her, det er den dårligste pakke, vi har fået. 133k for den her pakke, som vi sidder og spiller 5 timer for at få. Jeg skulle bare gemme det med klubben, de er ikke andet end foder alligevel. Ah, det var godt nok sådan lidt en skamer, men vi må se, hvilket hold vi skal bruge næste weekend. Jeg ved i hvert fald, Dembélé, han ryger på transferlisten. Han var ellers god, ham kunne jeg godt have beholdt, men han er alt for meget værd. Mané ryger afsted, og Hazard ryger afsted, så tror jeg ellers, det var alle de tradable spillere, vi havde. Og det var altså alt for rewards, boys. Som du kan se, så var det en forfærdelig omgang rewards. Det kan kun blive bedre fra nu af, fordi det var fuldstændig forfærdeligt. 2 useless player picks, og så en team of season crosslight shapeshifter pakke, hvor vi tjente 120k. Det kunne ikke blive meget værre, så bedre held næste gang, Lasse. Rewards i august part 2 kommer selvfølgelig ud næste uge, hvis I har lyst til at se den to selvfølgelig, og subscribe til kanalen, hvis I er nye. I må også rigtig gerne like den her video, hvis I godt kan lide rewards, fordi så bliver jeg selvfølgelig ved med at lave dem. Derudover så håber jeg bare, at I har en dejlig dag, og så ses vi ellers bare i næste video.